lykkes ikke suge ind med det her? Kan du fange den hele? Jo, det med den der pind her. Ja, den kan ikke suge. Det er Isak! Isak, ja. Hey, Simba! Hvad er det, Simba nu? Du søger stolen derude, Helle. Den kan ikke suge ind. Du søger stolen der, ikke? Nej.